til dig. Kommer du? Dygtig. Ja da. Dygtig. Det var godt. Dygtig. Sådan. For hvis du er lige ved siden af den, så er den gerne op til dig. Ja. Så hvis du går sådan lige et par meter foran, sådan som hen mod dig. Lige. Og så lige pludselig, så gør den bare det. Godt, ja. Vi prøver igen, da. Bare. Er du klar? Kommer du? Kommer du? Ja da. Det kan godt ske, at den har nok i sig selv her i starten. Kommer du derude, far? Kommer du? Ja, det var godt. Kommer du med? Dygtig. Ja, det var godt. Okay, nu er hun klar. Om foran. Kommer du med? Kommer du? Hvad er det? Dygtig. Ja da. Sådan. Super, Bob. Dygtig. Dygtig.